Hej, jeg hedder Katrine. Solbærs evne til at sætte blomster og bær afhænger af, om de har oplevet kulde og frost i løbet af vinteren, altså om de har været i hvile. Og det forsøger vi at undersøge i et forsøg herude på Institut for Fødevare, hvor vi udsætter nogle solbærplanter for øgede temperaturer i løbet af vinterperioden. Den måde, man kan se på, om planterne har været i hvile, det gør man ved at klippe nogle stængelstykker af planterne, og så fryse dem ned. Og det man så kan se efterfølgende ved hjælp af nogle analyser, det er, om cellerne inde i det her stængelvæv, om de kan klare forskellige temperaturniveauer. Og på den måde, der kan vi så se, om klimaforandringerne de har en effekt på, om planterne de er i stand til at blomstre og sætte bær. My name is Ron. My work focuses on the physiological responses of different tomato genotypes. I work with hybrids between heat-sensitive and heat-tolerant tomato cultivars. And I expose different tomato genotypes into the climate chamber with the heat stress to treat them. My name is Artam Guday. My project is about high relative humidity effect on stomata. Stomata are small pores on the leaf surface. Their function is to regulate CO2 uptake for photosynthesis and water loss through transpiration. These pores, when grow under high relative humidity, they don't function properly. And in my project, I'm investigating why they are not working properly. To do so, we take leaf imprintings. For leaf imprintings, we have a leaf imprinting material. We spray on the leaf, and we take that spray material, and on top of it we put a nail polish. And the nail polish, we take it and we mount on the microscope slide. And through that, we can measure the stomata anatomy and also the density. Jeg hedder Carl Otto, og i det forsøg, vi arbejder med herinde, der prøver vi at kigge på, hvordan vi kan spare energi, når man dyrker planter i et væksthus. Når man dyrker planter i et væksthus, så bruger man meget lys, specielt om vinteren. Så der er for eksempel 2 forskellige måder. Man kan bruge de almindelige, de gule lamper, som man kan se overalt ude i landskabet, eller også bruger man nye LED-lamper, som bruger meget mindre energi. Fidusen ved LED-lamper, det er både, at de bruger meget mindre energi, end normale lamper gør. Men de lamper, vi arbejder med, de har så også forskellige farver, så man kan prøve at styre farverne, for eksempel til at lave planter mere kompakte. Det bliver når der er mere blåt. Man kan skrue ned for lyset på LED'erne, det vil sige, at man kan simpelthen lave en glidende overgang, ligesom solopgang eller solnedgang. Men projektet går egentlig også ud på at finde ud af, hvordan kan vi bruge mindst muligt ved at udnytte vejrudsigter. Energipriser, de svinger jo hele tiden. Så jo mere vi kan koble de ting sammen, jo mere kan vi styre lyset efter, hvornår det er billigst, og hvornår planterne vokser bedst muligt. Mit navn er Lili, og jeg vil fortælle lidt om et forsøg, hvor vi prøver at bruge forskellige former for lys til at se på, hvordan det påvirker planter. Vi bruger rødt LED-lys, og vi bruger blåt LED-lys i forskellige kombinationer for at se, hvordan det påvirker indholdsstofferne, planternes vækst og planternes farve. Og indholdsstofferne, der er det især polyfenoler, antocyaniner, flavonoider, vi kigger på. Og vi kan se, at blåt lys, hvis man øger andelen af blåt lys, så øger det indholdet af nogle af de her polyfenoler. Vi kan også se, når man øger andelen af det blå lys, at man faktisk får en bedre farve. Det fremmer nogle af de her farvestoffer i planterne. Vi ved så også, at de her polyfenoler og antocyaniner faktisk har en sundhedsgavnlig effekt på mennesker, når man spiser planterne. Så derfor er det også interessant at se, om man kan øge indholdet af de her sundhedsgavnlige stoffer ved hjælp af balancen mellem det røde og det blå lys. Ja, vi håber på, at det faktisk kan bruges til ligesom at sige, hvordan kan man dyrke planter i dels uden dagslys, uden sollys, hvis man får brug for det, og dels også at sige noget om, hvordan kan man bruge de her forskellige bølgelængder til at lave et optimalt produkt.